Jeg er fandme stået her i 25 minutter, men fandme må snart komme, mand. De lorte kunder, der er fandme ikke er sat mod til at få en god ord. Hvad fanden står du der og klar med, hva'? Jamen, jeg stod her i 25 minutter. Ja, det skulle sgu da klar, mand. Jeg sagde klokken 12, mand. Jamen, det er 25 minutter over 12. Hold nu, kæft. Prøv lige at se, vi er vores stadion. Prøv lige at se, græsset. Det har aldrig stået så blot før. Kraftedeme, så er der rundt min mor, vores begravelse og kraftedeme ingen, mand. Hvad fuck ved du, der er plads til 50.000 herinde? 50.000? Hvad? Midler eller sådan noget? Nej, sgu da mennesker, de er mongol. Det er ikke til at tro på, I så mange fans har I kraftedeme, ikke? Det har vi fandme. Og tænk om det der, var. Hvad du om, de scorer i 96 minutter for en bare kendelse? Ja, hvad fanden er det? Hvad med det der frispark? Ja, der skulle du ikke have været var på, var? Nej, der skulle du ikke have været var på. Ja, fuck dig, mand. Hold nu kæft, altså.